Vi hygger. Ja, han kommer jo i sit automobil. Kommer han i automobilen? Rigtig MC-eventyrstil. Så kommer du i automobilen. Så kommer jeg i automobilen. For fanden. Jeg glemmer altid det forpulte vindue. Nej, jeg er ikke vant til at køre vogn, jo. Det var da en god idé med nogle bøjler til nogle tasker. Nogle Ortlieb, nogle vandtætte tasker. Jeg magter ikke det der med, at tasker ikke er vandtætte. Det kan jeg ikke have. Alana og jeg, vi skal til en gigantisk overlevelsestur til Vejle. Ej, vi skal til Jylland, og så skal vi køre op igennem Jyllands ryg af små skovveje og sådan noget. Op til Silkeborg, så sover vi på en naturcamping deroppe. Og så skal vi til Djursland og sådan nogle ting. Så det bliver rigtig spændende. Ja. Jamen det er jo maj måned, og det er den 16. i dag, og den 17. det er i morgen. Det er Kristi Himmelfartsdag, og der har vi jo planlagt igennem lang tid, at vi skulle på vores lille bitte testtur. Hvor vi kører med fuld udstyr. Alt det vi skal have med til Norge skal vi også være på den her tur. En måde, så vi kan teste, om vi kan have det hele, og hvordan det er at køre med. Og sådan noget. Så lige nu er det 5 grader. Kraftigt koldt. Og i morgen, jeg kan se min ånde. Og i morgen, der bliver det så 2 grader i morgen aften. Ja. Jeg har også mad med til 3 uger eller sådan noget. Så skulle det trække ud, så klarer du det. Så skal vi nok klare det. Ja. Hvis vi skulle fare vildt i Jylland, og vi ikke kan finde tilbage til civilisationen. Ja. Det er simpelthen rigtigt. Nå, vi får jo to drenge, der skal køre med. Vi har Rune, vores kameramand, som skal med i morgen. Du er meget spændt. Det er helt vildt. Og Mads, Det bliver så vanvittigt. som faktisk hellere vil køre i sin nye bil. Nej, ikke i morgen. Det skal jeg nok gøre. Ja, det er godt. Der kan jo klikke ind på bileventyr, det kan. Ja, så er det aftenen før, at vi skal på vores testtur. Og vi har fået pakket alle pakkenelkerne så meget vi nu kan. Tror vi. Tror vi, ja. Det ved jeg ikke. Nej. Det er først i morgen, eller i morgen, vi finder ud af, at vi mangler et eller andet. Ja, det gør vi sikkert nok. Ja. Men det er jo helt formålet. Men det her, det er jo at finde ud af, om hvilken ting vi kommer til at mangle på vores Norge-tur. Der skal nok være et andet, vi har glemt. Det finder vi ud af i morgen. Ja. Vi er ved med at komme i tanke om et eller andet hele tiden. Men ja, nu må vi se, hvordan det går i morgen. Godnat. Godnat. Godmorgen. Godmorgen, Christian. Ser vi hernede. Det ser da rigtig lækkert ud, det. Det er det, vi skal leve af i 14 dage, 3 uger. Hver morgen. Vi lige skal vende os til det. Hold da kæft, noget villing, men det ligner også noget fængselsmad på 1800-tallet.
ser jeg bare i bagspejlet, Mads han ligger ned, og motorcyklen ligger nede lige i svingen der, så vi skynder os at komme tilbage. Lad os se, hvad der skete med motorcyklen. No. Jamen, jeg har jo for vane at tippe min motorcykel til den højre side. Første gang var i Harzen 2010, hvor jeg skulle op og vende på en skråning, og så røg den til højre. Og anden gang, det var ude foran min lejlighed, hvor den væltede i vinden. Og tredje gang nu, var så, hvor vi skulle i et højresving lige heroppe. Og så var Christian og Allan kørt, og mig og Rune var så tilbage, så kom der en bil, men den var rimelig langt væk. Og i stedet for at kigge foran mig på Rune, så kigger jeg simpelthen bare på bilen og synes, at den er da langt væk. Og så tror jeg, at Rune er kørt, men Rune han er jo fornuftig og holder tilbage. Og det ser jeg så jeg knalder lige ind i siden på Rune og vælter ned på højre side og falder af cyklen. Så det der er sket, det er, at styret har blevet lidt ridset igen og her på det her. Og så er min fodhviler knækket igen. Og så var bremsepedalen trykket ind under der, den her lige trukket ud nu. Og så er der kommet lidt skrammer her, men der har været lidt i forvejen, så det er godt, det er på den samme side. Så ja. Det var fuldstændig det, der skete. Jeg må kigge mig lidt bedre for. Fordi du ikke kørte frem, fordi der kom en bil, der skulle lige. Men jeg er okay, jeg har ikke ondt nogen steder, og det er fint. Og det troede jeg, du gjorde. Det var godt. Så var det godt. Det vigtigste, det er, at vi er i orden. Cyklen, det er hammerende ligegyldigt. Man kan skifte alt på en motorcykel, så det er fuldstændig ligegyldigt, hvad der sker. Pisse lige meget. Bare der ikke sker noget med os, det er det vigtigste. Vi er ved Karolines, hedder det ikke det? Jeg ved ikke. Der er ved Middelfart. Det er det sted, hvor der er en masse biker altid, men der er ikke lige mange i dag. Men vi er. Jeg har fået Allan til at tage en kop kaffe til mig. Jeg har fået Allan til... Jo. Så er det jo her, man kan få gratis kaffe. Karolines. Det er jo meget lækkert. Så skal vi lidt have lidt at spise, inden vi skal videre igen jo. Fik du din kaffe, Christian? Ja. Lige at gå tør. Ja, fuldstændig. Jeg går tør lang tid før min motorcykel der. Ja, der står jo en BMW GS derovre, som folk de vrimler om. Nu når de er blevet vildt off-road-minded. De er blevet påvirket mig til at skal have noget andet i stedet for de der street-motorcykler, de har kørt rundt på indtil videre, og gamle Triumph og sådan noget der. Nu vil de jo have noget af Alamit, bare meget dyrere. Godt nok. Som studerende, der må jeg holde mig til en Transalp, selvom jeg også er ret vild med GS'eren der. Jeg skal nok kunne følge med alligevel. Så kom du frem. Ja, så vil vi være ude på en rigtig flot strækning. Det er nede ved Vejle igen. Det der med, at vi har så meget oppakning på, det er lidt vildt at køre på de der Jeg går overhovedet ikke mærke det, fordi jeg har virkelig balanceret mit... Men du tænker på, at vi kan jo ikke ligge ned overhovedet på samme måde, som vi kan, når tasken lige stikker så langt ud til siden. Du skal ligge der rigtig meget ned før... Tror du? Ja, jeg tror ikke. Prøv at se mine tasker, hvor langt de stikker ud fra motorcyklen. Ja, men stadigvæk. Du skal virkelig ligge dernede, før de rammer.
endnu en fed rute. Vores timer foran Google Maps, de har Virkelig paid off nu her. Ja. Det er virkelig godt, når man lige laver sådan en rute. Hvor er vi henne? Vi er ved Grejsdalen, ude ved en eller anden mølle, hvor vi skal ind og have en kop kaffe. Hygger du dig herude på den fine gård? Du hygger dig rigtig meget, hva'? Ja, det er jo så 100% Ørdens butik, vi er kommet ind i her, og de har alverdens økologiske ting og alt muligt lækkert. Og vi har lige fundet noget jordskokkesuppe og noget karrysuppe her, som er nok lidt mere spændende end det der knorbrevssuppe, som vi har, eller skulle have købt, som vi ikke engang har fundet. Så skal vi ikke købe sådan en karry der? Jo. Ja. Det bliver total luksus i aften. Sådan. Du betaler. Den der gode gedeost der. Den er altså god. Og så vil jeg have fundet her bolsjekongens mareridt til salg for en slik. Yrtensbolse. Total yrtensbolsjer. Efter jeg glæder mig til den. Ja. Virkelig god. Det er gode ting, jeg siger. Ja, Det er i hvert fald. Og det er ikke bare sådan nogle små der, hvor der bare er en knogle og så... Nej, det er virkelig yrtens hopling. Og så er det bare sådan nogle, som er opdrættet herude på gården, herude, hvor de bare har fået det bedste græs. Kom ud til sådan en udsigt, hvor de bare står sådan her. Og så er gået ind igen og blevet slagtet. Farvel! I må hygge jer. Farvel, Allan. Farvel. God tur. Hyggeligt, I kunne være med. Det var rigtig hyggeligt at være med. Kør forsigtigt. Jeg kører forsigtigt. Og så må I have testet alting, om det virker. Ja. Og så glæder vi os til at se en fuld rapport. Ja. Hvad skal I hjem lave? Vi skal hjem og se Long Way Round, tror jeg. I sofaen. I sofaen med et glas rødvin. Bare chill. Jeg så en god seng i nat. Ja. Det er godt. Så kører de andre drenge. Så det er os to. Så er vi alene. Tror du, vi kan klare os? Ja, vi skal bare lige have noget vand. For ellers kan vi ikke lave noget suppe. Jo, det kan vi godt, men... Du kan ikke få din kaffe, jeg kan ikke få min te. Ja, det er det vigtigste af det hele.